Ja, hej med jer. Jeg sidder her og prøver igen at finde lidt rundt i den danske lovjungle for at finde ud af, hvad er det egentlig for lov og regler, der gælder. Hvad er det, der har, gør, at man har, man mener nede på kommunen, at man har lov til at tvangsfjerne børn på en mistanke. Det er en lov, som man så rent stillet som lovforslag for tilbage, jeg mener tilbage i 2013. Men altså den her sådan langt ude og dybt godnat lov, den blev desværre vedtaget i Folketinget. Og så er det bare, at jeg godt kunne tænke mig at finde ud af, om den overhovedet har dronningens underskrift på. For hvis jeg var konge af Danmark, det er jeg selvfølgelig ikke. Men så vil jeg jo i hvert fald aldrig nogensinde gå med til at underskrive den her sådan, lov, som kan tvangsfjerne børn på en mistanke. Jeg vil simpelthen ikke finde mig i, at jeg skulle sidde med skylden for, at alle mulige familier bliver splittet op og ødelagt på løgn og latin og mistanker. Så det ville jeg aldrig nogensinde gå med til, hvis jeg var, konge af Danmark. Så jeg kan heller ikke rigtig forestille mig, at dronningen skulle have gjort det. Nu kender jeg hende selvfølgelig ikke så godt, og ved ikke rigtig, hvad hun er i stand til. Ja, jeg vil helst tro på det bedste i mine medmennesker. Så nu har jeg så tænkt mig at ringe ind til Rigelsearkivet, og så høre dem, om jeg kan få serviceloven, en kopi af serviceloven med dronningens underskrift på. Og hvis det ikke kan lade sig gøre, jamen så er det, at de har et kæmpe, kæmpe problem i de danske kommuner på børne- og familiecentrene eller afsnittene, fordi så sender jeg dem breve og påskrifter til ministeriet og alle de her myndigheder om, at nu ophører deres ret til at tvangsfjerne børn i Danmark simpelthen. Færdig, slut. De skal i hvert fald ikke tvangsfjerne på opdigtet, løgnagtigt grundlag, sådan som de har for vane at gøre det. Og det er jo ikke bare i én sag, man hører det. Det er der i masser af sager. Altså, der er masser af mennesker, som jeg har snakket med på gaden og rendt ind i her og der alle vejen. Vi har også en lille bedegruppe, der hedder Family Lives Matter. Og folk, der har tvangsfjernet børn, de fortæller bare den samme historie igen og igen. Kommunen lyver hurtigere, end en hest kan galoppere. Ja, man skulle faktisk tro, at de fik penge for det, men måske er det lige præcis det, de gør. Og hvis man så går ud og vedtager sådan en lov, der hedder, at nu har man lige pludselig lov til at tvangsfjerne på en mistanke og skal ikke bevise noget, jamen er det ikke det samme som, at kongen i gamle dage udstedte fribytterbrev til forskellige pirater, når bare de lod være med at angribe rigets egen borgere, men nøjes med at tage alle de her skibe fra fjendens lejr, handelsskibe osv., så var det okay med kongen, og så længe de svarede kongeskat. Er det ikke nogenlunde det samme? Værsgo, sagsbehandlere, nu har I ret til at opføre jer som sørøvere og slavehandlere. I kan bare gå ud og stjæle alle de søde, rare børn og komme med en eller anden historie, og dække en eller anden historie op. Og så har I ret til at gøre det, fordi I havde en mistanke. Og når en sagsbehandler har en mistanke, så er den altså begrundet. For de er jo altså professionelle. Og de lyver jo altså ikke. Og de arbejder efter reglerne og rendt mig i røven. Og hvor meget mere skal vi tro på? Så snart man har en lov, der er så langt ude, så kan den misbruges. Og tro mig, det bliver den. Det er ikke alle mennesker, der er gode mennesker. Det er ikke alle mennesker, der vipper os børn noget godt. Og der kan sidde mange gode, fornuftige mennesker nede i børnefamilies afsnittene, men der er meget, der tyder på, at det er banditterne, der styrer for vildt. Så, men nu vil jeg se, om jeg kan få noget at få ringet til Rigsarkivet, inden de lukker her. Og hvis I selv skulle få lyst til at ringe derind, så er telefonnummeret
33, 92, 33, 10. Altså 33, 92, 33, 10. Vi prøver lige en gang og ser, om vi er heldige. Ja, goddag. Du taler med Johan Hauptmann. Hej. Jeg ringer, fordi jeg skal høre, om det er sådan, at I har de love, som dronningen har underskrevet, om I har dem liggende inde på Rigsarkivet. Tænker du som sådan noget som grundloven og så videre, eller hvordan? Ja, grundloven, serviceloven og så videre, ja. Ved du hvad, jeg viderestiller dig lige hurtigt til en arkivar, for de lukker her om 4 minutter. Ja. Jeg er sikker på, at de kan give bedre fyldestgørende svar, jeg kan. Ja, tak skal du have. Værsgo. Opkald er meget vigtigt for os. Vent venligt for personlig betjening. De synes, at mit opkald er meget vigtigt, fordi det er sgu også rigtig vigtigt for mig. Og mange af de her familier, der er blevet splittet ad på kommunernes lovløse sagsbehandling og opdigtede historier. Ja, det er sgu vigtigt, at vi får ryddet op i det her. Den her lovjungle. Thank you.
Opkald er meget vigtigt for os. Vent venligt for personlig betjening. Du er nummer 1 i køen. Vent venligst. Det tager åbenbart sin tid, det her. Nå, der er ikke gået mere end et par minutter. Ja, goddag. Du taler med Johan Hauptmann. Jeg vil høre, om I kunne hjælpe mig, fordi at jeg søger en kopi af serviceloven med dronningens underskrift. Er det muligt at få fat i sådan en? Kan I sende mig en kopi af serviceloven med dronningens underskrift på? Så ikke lige se, hvor de opbevarer dem henne. Nej. Mit gæt er, at den slet ikke findes med dronningens underskrift på. Jeg tror ikke, den findes. Det kunne nu godt tænkes, men om den lige er ved os, eller om den ligger andet sted. Det tør jeg ikke sige på stående fod. Nej. Men. Hvis du nu skriver ind til os, hvad det drejede sig om. For ja. Der er givet nogle af mine kolleger, der kan svare på det. Ja. Og det kan du ind via vores hjemmeside. Ja. På sa.dk. Ind under hjælp og vejledning. Ja, jeg skriver lige ned her. SA, hvad står det for? Det er bare fra, da vi hed Statens Arkiver. Nå, Statens Arkiver, ja, okay. Du siger SA. .dk. S. A. Punktum. DK. DK, ja. Ja. Der skal du op øverst i den øverste sorte bjælke ind under hjælp og vejledning, og så vælge skriv til Rigsarkivet. Øverste sorte bjælke? Ja, det er helt oppe i toppen af siden, og der er nogle fanblader, der hedder et af dem hjælp og vejledning. Ja, øverste sorte bjælke, og den hedder hjælp og vejledning? Ja,
Ja, okay. Hjælp og vejledning, ja. Og så skal jeg bare trykke på der, hvor der står skriv til Rigsarkivet. Lige præcis. Ja. Så kommer du ind til formularen, og så står der, hvad vi gerne vil vide af kontaktoplysninger. Og ja. Så skriver man ellers løs, hvad man vil. Ja, okay. Altid også. Skriv til Rigsarkivet. Jamen, mange tak skal du have, så vil jeg gøre det. Ja, det er bare i orden. Ja, okay. Ja. Hej. Ja. Langt om længe kom vi igennem, og så skal vi så til at skrive til Rigsarkivet. Ja. Så det bliver spændende at se, hvad vi får ud af det. Jeg gætter stadigvæk på, at den her underskrift på serviceloven, dronningens underskrift på serviceloven, den kommer til at glimre ved sit fravær. Og vi bliver sendt rundt fra heroisk til Pilatus, for at finde ud af, at den slet ikke eksisterer til sidst. Og så er de jo nødt til at indrømme, at det her skidt slet ikke findes. Og så, ja, så er det, at hele balladen ramler for kommunerne og deres børne, ungeafdelinger, børnefamilieafdelinger, fordi de har jo simpelthen bare opereret på et ikke eksisterende lovgrundlag alt for længe. Servicelovens paragraffer er ikke love på samme måde som grundloven. Det er bekendtgørelser om love, og det gælder kun, hvis vi går med på dem. Lad være at gå med på dem. Lad være at skrive under på dem. Lad være at gå med til en frivillig anbringelse, der senere kan blive til en tvangsanbringelse. Sig nej til både tvang og frivillig anbringelse. Medmindre der er rigtig gode grunde til, at barnet skal anbringes, og I ikke selv kan tage af det, hvis I er ude i store problemer. Men det her, det bliver rigtig spændende, fordi at hvis vi ikke kan finde den her underskrift, så går vi i gang inden for vores asfalige netværk, og så opsiger vi simpelthen deres ret til at tvangsfjerne. Så er det slut. Og ja, så kan de selvfølgelig stadig tvangsfjerne børn, der virkelig har stort behov for det her. Familier, der virkelig ikke fungerer, og hvor det er helt galt. Men alle de her søde, rare børn, som er så gode at passe på, Og giver rigtig gode jobs til kommunen, fordi de har dybest set slet ikke behov for at blive fjernet fra deres forældre. Det er altså slut med alle de her gode jobs. Det er slut med dem, og det er slut med ulykkelige familier, der må græde sig i søvn om natten, eller drukne deres sorger i alkohol, eller hvad de nu kan finde på at drukne dem i. Fordi kommunerne har simpelthen opereret på et lovgrundlag, der ikke fandtes. De har simpelthen opereret som pirater, fribyttere, slavehandlere og snuppet de børn, der passede. Og nu går den ikke længere. Nu opsæger vi deres ret til at lave revage i de danske børnefamilier og lege del og hersk og styre ned i detaljer, som de har været rigtig gode til og alt for skrabt til. Det her servicelov, og specielt Manus og Rings lovforslag om, at man nu må tvangsfjerne på en mistanke. Hvad er det for noget sludder? Det er jo ren piratlicens. Det er ren slavehandler. En regel og en lov, som man kan ikke kalde det for en lov. En regel, som tilgodeser slavehandleren og hans store behov for at kidnappe nogle søde børn, som han så kan sælge på markedet. Og få en eller anden pris for, eller sørge for, at hans gode venner, familie, hvad ved jeg, får nogle gode jobs ned på kommunen, for at passe på de her børn, som slet ikke har behov for at blive fjernet. Nu stopper festen. Nu er det slut med, at danskerne skal aflevere deres børn til bundkorrupte og løgnagtige sagsbehandlere, der ikke kan finde ud af, hvad der er ret og rimeligt, der ikke har nogen idé og ikke har nogen moral. Nu stopper festen. I er færdige. I kan lige så godt bare se at komme i gang med at få udfærdiget nogle undskyldninger til alle de her mennesker, der har fået deres børn fjernet uberettiget. Hvor I har digtet historier, hvor I har løjet, og hvor I har manipuleret for at få jeres gode jobs. Det er slut nu. Jeres piratlicens, jeres slavehandlertilladelse bliver inddraget. Og det skal jeg nok selv personligt sørge for, at den bliver. Farvel med jer. Og hvis I ikke kan finde jer i det, hvis I ikke kan finde ud af at sige undskyld,
så kan I ryge afsted i fængsel med jer. For det er strengt forbudt ifølge loven at lyve i en børnesag. Og I har løjet i alt for mange år. Så mange af jer står til rigtig mange år i fængsel. Og vidtersen på gensyn. Ja. Og det her handler ikke om had eller hævn. Det handler om retfærdighed. Men vi skal nok bede for jer. Vi skal nok folde jer sinder. Vores hænder, og bede en lille bøn for jer. Og det mener jeg. Det mener jeg fra mit hjerte. I er kommet alt for langt ud. I er kommet alt for langt væk fra ret, rimelighed og Guds lov. Med lov skal man land bygge. Hvad sker der så, hvis man bruger og misbruger en ulovlig lov, som den Manusaren har fået det her lovforslag, som Manusaren kommer med, at man må tvangsfjerne på en mistanke? Så synker Danmark i grus. Riget går under. Folk går følelsesmæssigt, psykisk og følelsesmæssigt ned og fysisk ned. Børnefamilien kan slet ikke holde til det her, den her form for sagsmishandling, det her at blive behandlet som slaver på den her måde, uden rettigheder, fordi kommunen har fattet mistanke. Vi mistænker jer for kidnapning og voldtægt af de danske familier, for mordforsøg på danske familier. Desværre er der hold i alle vores mistanker. Det er der altså ikke i jeres. Det er bygget på løgn og latin. Men vores mistanker holder. I har voldtaget os. I har slået os ihjel. Eller I har forsøgt at slå os ihjel. I nogle tilfælde er det desværre lykkes. Og I har drevet folk ud i druk og selvdestruktiv adfærd. Nu er det nok. Nu kommer regningen. Og mange af jer vil ryge fængsel. I har fortjent det. Hej hej. Se at få sagt undskyld. Se at få ryddet op i alle jeres lig i lasten. Se at få sagt undskyld. Så kan det være, at I får en mildere dom. Se at få opsagt jeres jobs for børnefamiliecentrene. Fordi den går ikke længere, og der bliver slet ikke behov for så mange sagsmishandlere længere, som der har været. I har været en meget stor del af kommunen. Nu er det slut. Nu skal der kun lige være de her sagsbehandlere, som er nødvendige for at få det til at løbe rundt og få fjernet de børn, der virkelig har brug for det. Og det bliver ikke særlig mange. Slaveriet er blevet forbudt for mange år siden. Men det er ligesom om, I ikke rigtig har fundet ud af det endnu. Og ikke rigtig har indset det endnu. I kan ikke behandle folk på den her måde mere. Der skal være ret og rimelighed. Der skal være sandhed i det her, i den her sagsbehandling. Hej for nu.